Tager man givet hånden? Jamen, det ved jeg jo ikke. Vi er i det her for at møde Mette Frederiksen, hun er lige kommet, som vil komme her og diskutere spørgsmål om trafikforhold, de store problemer med hashhandel og så videre, som vi har i Ishøj, vil hun diskutere med vores lokalpoliti. Jeg er her selvfølgelig både for at snakke med folk her i center og i Bilka, men måske især fordi, at jeg er optaget, at vi har politi i alle dele af Danmark, og jeg ved, at for få år tilbage var der jo en politistation her i centret, som rigtig mange borgere var glade for. Jeg vil gerne høre om, hvordan det er, når der ikke længere findes en lokal politistation. Og det har altså fået noget utryghed til at vokse, tror jeg. Altså her. Lige her. Det er lige det der, hvor Stokabel Plus, der var den gamle Ishøj lokalpoliti. Men der har I godt nok også været... Der har I været lige midt i det. Vi har været lige nok en sommer, ikke? Der var en ældre kvinde, der sagde noget klogt, synes jeg. Hun sagde, at det er vigtigt, at politiet også kommer i fredstid. At det ikke kun er nogen, der kommer i skudsikre veste, når der er problemer. Men at man også kan få sådan en sludder om løst og fast i hverdagen. Det tror jeg måske, vi politikere har sådan undervurderet værdien af. Nu kommer politikeren herned og ser med deres egne øjne, hvordan der hvorledes en lokalbetjent går rundt i nærområdet og hilser på store og små. Og egentlig skaber den tryghed bare ved hans tilstedeværelse. Politikerne fik syn for sagen, og der var der også mange smil og nysgerrighed i bycenteret. Spørgsmålet er, om de besøgende denne eftermiddag fik noget ny viden med sig hjem. Jeg får altid noget med mig hjem herfra, og det er meget interessant, at alle dem, jeg har nået at tale med omkring det her med politiet, siger faktisk det samme. Når der er en politistation i centret, så skal betjentene gå igennem centret, når man skal til og fra patruljevognen. Bare det er faktisk med til at give noget tryghed og noget stabilitet. For eksempel i Ishøjcenteret. Så mere lokalpoliti. Mere lokalpoliti, men ikke nødvendigvis kun i Ishøj. Ishøj er jo ikke værre end andre kommuner i vores politikreds. Vi dækker jo 11 kommuner her på Vestegnen, og alle har jo mere eller mindre problemer, ikke? Men problemerne i sig er ikke større eller værre end andre steder. I første omgang er nogle meningsudvekslinger, og så kan vi jo selvfølgelig på grund af de meningsudvekslinger, vi har, så kommer vi frem til, at vi nok kan lave et forslag. Det er sådan, det er det, der er hensigten med det. Så det er sådan et kaffemøde her i Bilkas Bistro, og der er der kommet en hel del mennesker.